Vi vil gerne have lov at demonstrere, hvordan en cockpop-armbryst virker. Nu bliver buen spændt fast. Og mesterskytten vil nu skyde til mål efter dåser. Har han flere korkprøver i beholdningen? Ja, det har han. Og han går i. Ja! 2 gange 3. Prøv så med et skud mere. Hattrick. Og denne armbryst kan rekvireres på www.nielsbrohr.dk.